Vi kører bare. Hej gymnasieelever. Hej. Nu skal I høre, hvorfor I skal tage på brigade. Det er fordi, at man blandt andet får sådan nogle oplevelser som det her, der er ved at ske i baggrunden. Så er man en hel masse glade børn fra både fra gaden, men også fra lidt slumkvarter i Nicaragua. Og det at rejse med brigaden, det er en måde at opleve det rigtige Nicaragua, synes jeg. Det er det ægte. Det er gode familier, komme helt tæt på den kultur, som er i det land, man besøger. Og så kommer man bare til at elske landet helt vildt. Ja, det er en rigtig fed måde at rejse på, hvis man gerne vil møde en kultur på nært hold. Vi kommer til at bo hos forskellige familier, både på land og by, og opleve diversiteten i et land på godt og ondt. Ja, og møde en rigtig masse dejlige mennesker, og prøve en masse sjove ting af. Også nogle udfordringer, men vi smiler der endnu. Så I skal gøre det. Det er det bedste. Det er godt.